så er jeg i gang med at tage videoen nu. Hvor sejler I hen? Vi sejler frem og tilbage. Frem og tilbage. Ja. Kan I lige vinke til far? Kan I ikke vinke? Hej hej. Og så ikke længere herhen end hertil, vel? Så det er det rigtige, ja, det er den rigtige vej nu, ja. Hej hej. Hej hej.